Borneo, verdens tredje største ø og hjemsted for den udrydningstruede orangutang. I den indonesiske del af Borneo, i provinsen Central Kalimantan, arbejder den danske organisation Red Orangutangen for at sikre den vilde orangutangs overlevelse og for at bevare regnskoven. I april 2016 blev orangutang nummer 200 genudsat i naturen. Amazing moment for me, because our dream come true. Sangerinden Emily De Forest er Red Orangutangens nye genudsættelsesambassadør. Velkommen til Borneo. Velkommen til Tangkilling. Hun er rejst til Borneo for at møde og opleve orangutangerne for første gang. Og for at få et indblik i det arbejde, der bliver gjort, for at den truede art også har en fremtid. Og mange vil nok spørge, hvorfor lige orangutangen? Der er så mange andre dyr, der er truet. Det, som Red Orangutangen gør, er ikke kun at redde orangutangen, men at genopbygge og bevare regnskoven, som er orangutangens hjem, og på den måde også redde alle de andre arter i regnskoven. Orangutang er ligesom mere et symbol. I løbet af de sidste 100 år er 90% af populationen forsvundet på grund af afskovning og skovbrænde. Det anslås, at der er omkring 35.000 orangutanger tilbage, der i dag kun lever på Borneo og på øen Sumatra. Men mange orangutanger er blevet hjemløse og har brug for at blive rehabiliteret for at overleve og lære at klare sig selv. På rehabiliteringscentret Nyrementing skal Emily De Forest blandt andre møde de to små moderløse orangutanger, Meryl og Valentino, som hun har adopteret gennem Red Orangutangen. På Nyrementing kommer orangutangerne gennem et særligt tilrettelagt rehabiliteringsprogram. Det er en lang læringsproces, et skolesystem, der består af tre trin. Første skridt er vuggestuen, og i babyhuset bor der lige nu 23 orangutanger, der er mellem 2 måneder og 3 år gamle. Nyrementing blev grundlagt af danskeren Lone Drøscher Nielsen i 1999. Centeret varetager i øjeblikket omkring 500 hjemløse orangutanger. Deres naturlige habitat i regnskoven er blevet fældet, ofte til fordel for palmeolieplantager, eller ødelagt af skovbrande, der i efteråret 2015 ramte Borneo i et katastrofalt omfang. I nogle tilfælde har orangutangerne også været holdt som kæledyr. Det vi er med på nu er en del af den daglige rutine, vi skal ud i skoven, vuggestuen og lege i dag. De yngste orangutanger på Nyrementing er traumatiserede, fordi de har mistet deres mor. Det betyder, at de har mistet deres bedste lærer. I naturen lærer de nemlig fra deres mor i mindst de første 6 år af deres liv. Færdigheder, de nu i stedet tilegner sig på rehabiliteringscentret. Jeg vil gerne endnu tættere på, men det er sikkerhedsmæssige årsager, at jeg ligesom har skulle holde mig cirka 10 meter bag ved trillebøgerne, også, hvor jeg sidder nu og... Det er også derfor, vi har masker på. De er stadig små og skrøbelige, og de er vant til at have ligesom deres faste, kendte ansigter og faste babysitter. Så for mange mennesker vil virke overvældende på dem. Jadi kami memilih untuk merawat mereka adalah semuanya perempuan. Karena perempuan memiliki feeling seperti orang seperti ibu bagi mereka, itu sangat penting bagi kami. Nah, tiap hari mereka mengajarkan orang utan untuk bisa hidup mandiri. Sebagai contohnya, mereka diajak ke forest school, mereka di sana belajar memanjat untuk mendapatkan makanan, dan juga mereka belajar bagaimana membuat sarang-sarang kecil, karena itu sebagai skill buat mereka nanti. Dan yang terpenting adalah tugas mereka memberikan kasih sayang kepada mereka. Karena bayi orang utan itu hampir sama dengan bayi manusia. Jika mereka mendapatkan kasih sayang yang lebih dari ibu mereka, mereka akan menjadi orang utan yang confident. Ketika orang utan itu confident, itu sebagai bekal terbaik mereka untuk bisa belajar untuk next step berikutnya.
Dan itulah yang kenapa babysitter di tempat kami semuanya perempuan. Mereka harus bisa memberikan kasih sayang. Jeg har lov til at møde Meryl og Valentino, som er de to orangutang-unger, jeg adopterede for et halvt år siden. Det var sådan, det hele startede for mig med orangutangerne. Da der var den her store skovbrand sidste efterår. Og blev meget rørt over deres historie og deres baggrund, hvad de havde været igennem. Meryl havde været taget til fange som kæledyr, og Valentino fandt man i en palmeolieplantage. Så de var begge to forældreløse. Og det er bare, det er så dejligt at se, hvor sunde og raske de virker, og hvor trygge de også virker. Alt har ligesom foregået så stille og roligt, og de er så stille og rolige, og de virker meget trygge. I vuggestuen er orangutangerne delt op i tre grupper på den daglige tur i regnskoven, både efter alder og hvor langt de er kommet i deres læringsproces. Nogle øver sig på at klatre cirka 2 meter, mens andre kan klatre helt op til 8 meter. Og der bliver i det hele taget holdt godt øje med de mindste orangutanger, også når det kommer til deres helbred. 3 gange dagligt kommer en af dyrlægerne på Nørre Manting forbi. Why is it important for them to stay healthy? Because we play as a population. Mm-hmm. If one orangutan got sick, we worried it will spread to the others. Yeah. And if they get sick, it's like zoonosis to human. Mm. So it can also spread the disease to human also. Okay. 1 month, I don't see Valentino. So You haven't seen him for a month? Yeah, for a month because I did rescue and then. Okay. I see Valentino now is really big and really strong. They look big and strong. I've only seen them in pictures, so if you see them in real life, they're actually bigger than I expected. Yeah. They've been growing, eating a lot, maybe little bellies. And growing again, and I think in the future, Valentino will have like a big flank. Oh yeah, like the males. Yeah, like, the males. Wow, because not all of them get that, yeah, only the dominant ones. I think is he dominant? He will become dominant. Wow. Setiap hari babysitter kita mencatat atau mengobservasi perilaku mereka setiap harinya. Data itu yang akan menjadikan database kami untuk menentukan siapa saja orang utan yang akan next level. Salah satunya diantaranya usia. Usia mereka untuk next level ke forest school itu paling tidak usianya 3 tahun. Karena dalam 3 tahun mereka sudah memiliki basic skill yang sudah diajarkan oleh babysitter. Yang kedua, mereka harus sudah bisa mencari makanan dasar mereka ya, seperti buah-buahan, karena biasanya orang utan kalau di forest school masih ada yang biasa memakan kayu ataupun yang lainnya. Mereka harus tahu mana makanan dan mana yang tidak. Dan yang kedua, mereka juga harus bisa memanjat pohon. Dan yang terakhir, bahwa mereka cukup badannya cukup besar. Karena kalau di forest school itu banyak sekali orang utan yang dari berbagai usia yang badan mereka lebih besar. Kalau dia dipindahkan dengan badannya masih terlalu kecil, itu kasihan sekali buat mereka nantinya di sana. Det er virkelig interessant at være her i dag og få lov til at se orangutangerne på så tæt hold. Jeg så, at før jeg prøvede babysitterne at få dem til at klatre i træerne, men de var lidt generede, de havde ikke rigtig lyst, og jeg tror, det er fordi, at vi er her med et kamerahold. Så jeg tænker, at vi skal videre nu og lade dem gøre deres ting. På vejen fra vuggestuen til skovskolen, som er den næste fase i rehabiliteringsprogrammet, dukker denne lille orangutang pludselig op. Mangsunen, som den hedder,
blev holdt som kæledyr, inden den blev konfiskeret, og i starten af april kom til Nyrmanting fuldstændig afkræftet. When the first come to here, it's really skinny. Really skinny. Ja. Den halvandet år gamle orangutang bliver nu passet og plejet af en babysitter, og er i karantæne i en periode, mens den gennemgår diverse sundhedstest. Og herefter, ja, så kan den flytte ind hos resten af gruppen i babyhuset. Det er sidst på eftermiddagen. Efter en lang dag med aktiviteter og læring i regnskoven, vender orangutangerne i skovskolen hjem til deres base på Nyrmanting. Gruppen består i øjeblikket af 68 orangutanger mellem 3 og 7 år. Og hver dag er de i skoven fra 7 til 15, hvor de er inddelt i tre grupper. Ligesom i vuggestuen er det efter alder og hvor meget de har lært. Dari jam 7 mereka akan dibawa ke beberapa tempat sesuai dengan grup merekanya masing-masing dan di sana babysitter kita akan mengajarkan seperti apa yang mereka dapat di nursery, tapi di sini lebih complicated, lebih lengkap. Dan di sana juga diajarkan ketika mendapat pohon-pohon yang lapuk, mereka akan mengajarkan bagaimana cara mengupas dahan yang lapuk itu untuk bisa mendapatkan rayap. Nah, dan juga mereka di sana semua makanan itu akan kita ditaruh di atas pohon agar mereka bisa belajar bagaimana cara mendapatkan makanan yang ada di atas pohon. Dan juga mereka belajar untuk menghindari dari predator juga. Selvom de er kommet hjem fra skovskolen og egentlig skal gear lidt ned, så er der en hel del aktivering for orangutanger, når de kommer tilbage. Der bliver spist masser af frugt. Der bliver drukket mælk. Og der er også mulighed for en svalende tur i baljen. Og i det hele taget er det tid til at komme ned i gear. Og kan man lokke en babysitter til at servere for sig, er det helt perfekt. Midt i den afklimatiserende stund, der strækker sig over små 2 timer, får orangutangerne også lidt sødt. De får honning, som babysitteren hælder ud på træet, så de ligesom kan lære at finde det også i naturen. Så det er også en del af deres læring. Der er stadigvæk en ro, som der også var ved de yngre orangutanger, men man kan godt se, at de kan mere, og de er meget, meget aktive og selvstændige og modige, og de hænger ikke lige så meget på babysitterne. Der skal mange hænder til at varetage orangutangerne hver dag året rundt. Nyrmanting har knap 200 ansatte, og 95% af centrets drift bliver finansieret af Red Orangutangen. Men det effektfulde arbejde, der bliver gjort, er stærkt udfordret af pladsmangel til de mange orangutanger. For der er rift om pladserne, ikke mindst på grund af efterårets voldsomme og omfattende skovbrande. Kebakaran hutan memang tahun kemarin sudah membuat kami sangat frustasi ya. Karena dengan kebakaran tersebut, orang utan yang ada di hutan yang liar, habitatnya berkurang dan populasinya berkurang dan banyak orang utan yang harus kami selamatkan. Tahun 2015 merupakan tahun terbesar bagi kami untuk merescue orang utan. Kita merescue 89 orang utan. Kita belum pernah sampai sebesar itu. Dan asap yang ditimbulkan oleh mereka itu membuat sakit semua bayi orang utan yang ada di nursery. Tim dokter hewan kami setiap hari harus mengobati mereka dan bisa dibayangkan manusia bisa menggunakan masker. Tapi orang utan dalam kandang mereka tidak bisa menggunakan masker. Setiap hari mereka selalu menghisap asap yang sangat beracun. Yang kami khawatirkan bukan efek jangka pendek tapi efek jangka panjang. Asap tersebut bisa menyebabkan kanker untuk nanti. Skovskolen lukker helt ned for endnu en dag. Og når de 68 orangutanger på et tidspunkt er klar til at klatre videre i rehabiliteringsprogrammet, så bliver det tredje og sidste skridt mod et liv som en fri og vild orangutang taget ude på Ø-universitetet. Hej Danny. Hej, good to see you again. Klokken er 7 om morgenen. Det er den tid på døgnet, hvor den første levering af frugt bliver bragt ud til de orangutanger, der lever på Ø-universitetet. Den eneste menneskelige kontakt, de har, er netop de 2 gange om dagen, hvor der er fodringstid. Bananer og meloner er sablet, læsset og klar. Vi skal hen og se orangutangerne blive fodret på deres
morgenmad, som bliver lagt ud på de forskellige platforme på universitetsøerne, hvor de bor. Om dagen bliver der sejlet ud til dem, og hver orangutang får 5 kilo per dag. Det er supplerende mad, som de får 2 gange dagligt, fordi der ikke er nok naturlig føde på øerne, hvor de lever. Ø-universitetet består af 3 beskyttede øer, hvor 76 orangutanger er fordelt efter temperament. Der er flere fodringsplatforme på hver ø, og den, som Denny viser frem denne morgen, er ny og meget hemmelig. So this is a new like secret spot for feeding. Yes, this is a new secret spot because many operator tourism come to here want to see the orangutan, but the some operator that is like they want to really close with that orangutan. That is really dangerous for orangutan and then from the human, from the tourists. True. Yeah, yeah. Yeah. That is why we made new feeding platform in the secret place. Mm. So no one knows. No one knows here. About it. De kommer ud fra træerne for at få deres mad, og man kan se, de har ventet. Ventet længe. De er sultne. So how do the orangutans know that there's a new place they need to find? You can heard about call our yeah, they call for them. Yeah, the team. Mm. That is sign to orangutan in the deep the forest to come to here because in here have the food for them. Mm. Like that. Okay. And are they dangerous? The same orangutan, yes. Mm. Especially orangutan with the chipmunk, they will protect our area. Yeah, of course. Yeah. Mm. They don't like with us to close with that area, yeah, like that. They will aggressive if we get too close. Yeah, get too close yeah. with that area, yeah. Will they will protect, yeah. En række ansatte er tilknyttet Ø-universitetet for dagligt at observere og indsamle data om orangutangerne og deres adfærd. Optimalt set skal de være på øerne i 2 år, inden de bliver genudsat i regnskoven. Data-data itu sangat berguna bagi kami ya, karena data itu kompilasi dari setiap harinya, karena idealnya mereka di pulau itu paling tidak harus 2 tahun. Jadi data selama 2 tahun itulah yang akan menjadi data menjadi dasar kami untuk bisa menentukan mana orang utan yang benar-benar sudah yang baik dari yang terbaik. Data-data itu memang hampir mirip dengan data observasi yang kita gunakan di pelepas liaran. Jadi itu memang sangat berguna sekali. Men kvoten for hvor mange orangutanger der kan genudsættes i det fredede område Bukit Batikap, der er blevet brugt siden 2012, er ved at være nået. Samtidig er 80% af de orangutanger, der er på Ø-universitetet, allerede klar til at blive genudsat. Kami masih perlu mendapatkan lokasi lain agar orangutan yang ada di sini itu bisa dilepas liarkan. Dan kami berharap tahun ini kami akan mendapatkan lokasi baru untuk pelepas liaran. Saat ini kita sedang diskusi dan negosiasi dengan pemerintah untuk mendapatkan Taman Nasional Bukit Raya Bukit Baka seluas 51.000 hektar yang akan kami gunakan untuk pelepas liaran orangutan. Mudah-mudahan bulan Juni nanti kita bisa melepas liarkan yang pertama di Taman Nasional Bukit Raya Bukit Baka. Fordelen ved det nye genudsættelsesområde er også, at det kun ligger 12 timer væk fra Nørrementing, til forskel fra Bukit Batikap, der kræver 3 dages transport i bil og båd. Dari mulai tahun 2000, data dari tahun 2012 sampai sekarang, kita sudah kompilasi dan melihat bahwa di Batikap kita 90% orang utan di sana masih hidup, masih ada, dan mereka sudah sangat pintar. Dan data tersebut itu akan menjadi dasar kami
bagaimana untuk bisa mengevaluasi bagaimana proses rehabilitasi di sini. Dan ternyata apa yang sudah dilakukan di pusat rehabilitasi di sini, menurut kami sampai saat ini itu yang terbaik buat orang utan. Dan ternyata data kami menyatakan bahwa 90% orang utan masih ada di sana dan juga mereka sudah ada yang memiliki anak. Itu adalah salah satu indikator bahwa rilis kita adalah sukses. Jamen, det er klart, inden jeg kom til Borneo, var det svært at forestille sig, hvordan der var her, hvordan der så ud, og hvordan driften af centret kørte, og nu havde jeg fået lov til at opleve alle de her ting, og selvfølgelig se det fantastiske arbejde, de gør, men også alle de udfordringer og problematikker, som Red Orangutan står overfor. Saya memiliki mimpi bahwa semua orang utan yang ada di Nyeru Menteng itu bisa dilepas liarkan kembali ke habitatnya agar mereka bisa hidup bebas di alam liar. Dan juga bahwa konservasi orang utan tidak hanya menjadi tanggung jawab bos. Konservasi orang utan harus menjadi tanggung jawab pemerintah dan semua masyarakat Indonesia dan juga semua masyarakat yang ada di dunia. Der er ingen tvivl om, at Red Orangutan gør et enormt stort og afgørende arbejde for at redde den udrydningstruede orangutan. Og også deres arbejde ved at genplante regnskoven, så de i fremtiden også har et hjem at leve i. Nyeom Enteng er også det eneste rehabiliteringscenter, der med succes har genudsat 200 orangutanger. Nummer 200 er Lomong, der efter 10 års rehabilitering nu er klar til at leve frit i den tropiske regnskov. Og med en levetid på op til 40 år for en vild orangutan, ja, så har Lomong forhåbentlig mange gode år foran sig.